Vi vil gerne vise vores forsøg med reaktion med carbonhydrater. Ja, og hvis vi starter med at snakke om alkener og alkaner, så alkaner det er carbonhydrater, som indeholder kun én enkeltbinding. Og et eksempel på en af de simpleste alkaner, det kunne være CH4, og det er med metan. Og der er forskellige stoffer, som kan have samme molekyleformel, og når de har den her samme molekyleformel, så er det en isomer. Derudover så har vi også en generel molekyleformel for alkanerne, og den hedder CnH2n plus 2. Og det her n her, det symboliserer ligesom antallet af carbonatomer. Og hvis vi så går videre til alkenerne, det er også carbonhydrater, men de har en dobbeltbinding, hvorimod at alkaner havde kun en enkeltbinding. De her alkener her, de indeholder 2 hydrogenatomer mindre end alkanerne gør. Og udover det, så har vi også en molekyleformel for alkenerne, og den hedder CnH2n. Og n, det skal simpelthen være større end 2, fordi ellers skal der simpelthen ikke opstå en dobbeltbinding. Og hvis vi så går videre til substitutionsreaktion og additionsreaktion, så kan vi starte med substitutionsreaktion. Det er en kemisk reaktion, hvor et atom det udskiftes med et andet atom. Og det gør det ved f.eks. høje temperaturer, eller hvis, som i vores tilfælde, lader det stå i lys, så reagerer det med klor eller brun. Og så kan vi ligesom se den her brun farve, at den gradvist forsvinder, hvis man lader den stå for eksempel frem i lyset. Hvis vi så går videre til additionsreaktionen, så er det her nemlig også en kemisk reaktion, hvor at 2 eller flere molekyler de ligesom går sammen til sådan et stort molekyle. Og ved den her reaktion, så lægges der noget et organisk stof til under sprængningen af den ene af bindingerne i en dobbeltbinding. Så det vil sige, hvis vi for eksempel har et carbon molekyle, så vil brun derfor springe dobbeltbinding og derfor sætte sig på begge carbonatomer efterfølgende. Og hvis vi så går videre til forbrænding af alkaner og alkener, så har vi nogle egenskaber. Hvis vi starter med alkanernes egenskaber, så er der en forskel mellem de fysiske egenskaber og de kemiske egenskaber. De fysiske egenskaber, det kunne være stoffets smeltepunkt og densitet, hvor de kemiske egenskaber, det kunne handle mere om sådan kemiske reaktioner. Og hvis vi kigger på alkenerne, så er det samme måde, men de fysiske egenskaber for alkenerne, de afgør en smule sådan fra alkanernes. Og det vil sige, altså for eksempel eten er en gasform, ligesom etan er, og de begge to er carbonhydrater, og de begge to uopløselige i vand. Derudover så er alkenerne brændbare, og så en ting, som alkenerne har, hvor alkanerne ikke hvad kan man sige, kan modkonkurrere dem, det er, at de er reaktionsdygtige stoffer, og de kan deltage i en additionsreaktion, hvor at det kan alkaner simpelthen ikke. Forsøgsopstilling. Forsøg 1. I en digel med omvendt låg lægges 5 dråber af toluen. Man antænder dette og jagter flammen. Derefter skal man gentage eksperimentet med 5 dråber hex 1,1. Man skal også kigge på flammen og se, og skrive ned, hvad man ser. Forsøg 2. Substitutionsreaktion. Overfør 0,5 ml brun vand til 2 Eppendorf-rør. Overfør også 0,5 ml toluen til hvert rør. Ryst begge rør grundigt, og læg det ene rør i komplet mørke og det andet i sollys. Ryst begge rør med jævne mellemrum. Beskriv rørenes indhold efter 10 minutter. Forsøg 3. Additionsreaktion. Overfør 0,5 ml brun vand til et Eppendorf-rør. Overfør også 0,5 ml hex 1,1 til røret. Luk røret og ryste og beskriv indholdets udseende. Forsøgsresultater. Forsøg 1. Hex 1,1 brænder i kortere tid, og der bliver dannet sod. Toluen brænder i længere tid, og der bliver ikke dannet sod her. Forsøg 2. Eppendorf-rør 1 er i mørke, og viser, at der ikke er sket noget i forhold til, da røret blev lagt i mørket. Det vil sige, at der ikke er sket en substitution her. Eppendorf-rør 2 er der sket en substitution. Det kan man se ved, at væsken er blevet lys. Forsøg 3. På dette Eppendorf-rør er der sket en addition. Det vil sige, at dobbeltbindingen er sprunget. Det kan også ses, fordi at væsken er blevet lys. Forsøgsresultater efter behandling. Spørgsmål 1. Afbrændingen af heptan er et eksempel på en fuldstændig forbrænding. Opskriv et afstemt reaktionsskema for forbrændingsreaktionen. Fuldstændig forbrænding af heptan
man kan se på reaktionen, skal man bruge heptan, 11O2, og det giver 8 H2O og 7 CO2. I fuldstændig forbrænding af toluen skal man bruge toluen, 9 O2, og det giver 4 H2O og 7 CO2. Spørgsmål 2. Afbrændingen af hex 1,1 er et eksempel på en ufuldstændig forbrænding, da der dannes lidt sod. Opskriv et eksempel på et reaktionsskema for denne forbrændingsreaktion. Man skal bruge hexen og 11 O2, og der bliver dannet 6 H2O, 4 CO2 og 2 CO, som er sod. Spørgsmål 3. Forklar indholdets udseende i Eppendorf-rør 2 før og efter omrystning. I Eppendorf-rør 2, som har stået i sollys i cirka 10 minutter, kan man se, at bromopløsningen har mistet sin brune farve og er blevet mere gennemsigtig. Spørgsmål 4. Hvordan kan man ud fra iagttagelserne efter 10 minutters henstand begrunde, at der er sket en kemisk reaktion mellem heptan og dibrom i Eppendorf-rør 2 og ikke i Eppendorf-rør 1? Som sagt kan det ses i Eppendorf-rør 1, at der ikke er sket nogen kemisk reaktion, da røret har ligget i mørke, og derfor har blandingen ikke haft mulighed for at reagere. Da toluen og heptan har den egenskab, at de kan substituere i stærk varme eller sollys. Derfor har Eppendorf-rør 2 kunnet reagere, og derfor har toluen og vand blandet sig. Okay, i efterbehandlingen der skulle vi opskrive et reaktionsskema for substitutionsreaktionen mellem heptan og dibrom. Og det kan vi så se her, at på den venstre side af pilen, der har vi vores heptanmolekyl og dibrom. Og så sker der så den her substitutionsreaktion her i Eppendorf-rør 2, hvor at det ene brom, det går ind og binder og erstatter det ene H på en af de C-molekyler, eller C-atomer, der er til stede. Og så bliver der så dannet ved siden af et hydrogenbromid. Og så i sektionen, der skal vi forklare, hvordan resultatet af pH-målingen i vandfasen kan understøtte, at der er sket en substitutionsreaktion. Og pH-målingen den skal vise, at der er sket en substitutionsreaktion, da et bromolekyl udskifter sig med et H-molekyl for karbonhydriden. Og det H-molekyle sætter sig så fast på et andet bromolekyl, og man står så tilbage med følgende bromhydrid i vandfasen, som ses her på tavlen her. Og der sker så den her reaktion, hvor at nede i vandfasen, hvor det ene hydrogen, det adskiller sig sådan fra brom, og der bliver så dannet det her trihydrogen, og brom bliver altså isoleret for sig selv. Og det her trihydrogen, det har en meget lavere pH-værdi end vand har, og derfor kan vi så med den her pH-indikator se, om at der er sket en substitutionsreaktion. Og i 7'eren, der skulle vi forklare, hvordan iagttagelsen ved tilsætning af sølvnitrat til vandfasen kan understøtte, at der er sket en substitutionsreaktion. Og ved at tilsætte sølvnitrat til vandfasen, som gerne skulle indeholde brom og trihydrogen, som ses her igen, så sker der det, at sølvnitraten binder sig med brom, og stoffet sølvbromid dannes. Og det her sølvbromid, som ses herovre, det er en tungtopløsende blanding, og dermed så dannes der det her bundfald, som vi kunne se på det universal indikatorpapir. Og for at sølvbromid kan dannes, så skal der være sket den her substitutionsreaktion tidligere mellem dibrom og toluen, for der så kan dannes, som tidligere vi så herover, det her hydrogenbromid og i vandfasen, og det her så brom bliver så skilt, og vi får så det her til sidst sølvbromid. Og ja, så til sidst her, så har vi så additionsreaktion af hexen og dibrom. Og der sker altså simpelthen det her, at det her dibrom, det går ind og ødelægger den her dobbeltbinding, som ses herovre på venstre side. Og de her to brom, de erstatter så en dobbeltbinding og bliver siddende her. Det er det, vi ser, når vi bliver rystet her i Eppendorf-rør. Og diskussion af fejlkilder. Vi har kommet frem med 3 fejlkilder. Den første, det er, at i det her diggellåg, hvor vi lavede de her forbrændinger, der kan være rester af andre kemikalierne, som sådan kan forårsage en anden resultat, end det vi gerne vil opnå. Og i vores anden fejlkilde, der har vi kigget lidt på, at man ikke har lavet en ordentlig udførsel af delforsøg 2. Så man har altså ikke stået og rystet, enten har man ikke rystet det ordentligt i gode mellemrum, eller man har ikke lagt det i ordentligt lys eller i ordentligt mørke. Og det kan altså også ødelægge vores mål. Og til sidst så brug af vandfasen.
når man skal lave det her sølvnitrat forsøg, så kan det godt være, at man har taget fat i hexenen i stedet for vandfasen, og det kan så godt forårsage, at der ikke kommer den her tungopløselige dannelse, og der ikke bliver noget bundfald. Ja, vi har fået lavet en konklusion, og det er, at vi har vist, eller skabt en fuldstændig forbrænding, og derudover også en fuldstændig forbrænding af henholdsvis toluen og hexen. Udover det har vi så også formået at skabe en substitutionsreaktion og en additionsreaktion, som vi har forklaret tidligere. Det har vi gjort for ligesom at se de kemiske egenskaber komme til udtryk, hvad kan man sige, i fysisk form, og det ser man ligesom i vores Eppendorf-rør, hvor man kan se, hvordan de forskellige stoffer skiller.